Tror du, den skal stå her, eller? Ja, det er fint. Kom til, den står lige der. Jeg kan se, at det er baggrunden. Ja, skal bare... Vent. Ja. Kom så Danmark. I dag der er jeg ude i skoven med min søn. Hej så. Og vi får lige sådan en far-søn-snak. Og det er godt nok, der nogle gange. Så er det måske godt at komme lidt ud i naturen. Og gå ud i naturen. Og tage sine børn med. Eller omvendt er nok ved at være efterhånden. Men vi vil lære noget af hinanden. Det tror jeg også, man skal. Man skal også huske der, at man skal huske at lytte til sine børn. Og omvendt. Nogle gange så kommer du faktisk med nogle OK, kloge ord. Det er sgu glad for at høre. Ja. Lige over. Tak. Ja, i hvert fald det er Monte og Rigslund, det her. Det er jo lige meget. Men det er nu hyggeligt nok. Jamen, det er rigtigt nok, fordi tit så ofte i mange familier, så hører jeg jo, så tager barnet lige ind der senere på dagen ind i for eksempel Fitness World, og så tager moren ind om morgenen ind i Loop eller sådan noget. De gør det aldrig sammen lige ud og går en tur sammen eller noget jo. Så. Det er jo så nemt. Det er bare at tage sin jakke på, og så et par støvler, og så komme ud og gå. Skal man lige køre eller cykle en lille smule hen til skoven eller en sø der. Altså nu sætter vi et fantastisk sted her i naturen. Ja, vi havner altid et nyt sted. Ja. Uanset hvor vi går hen. Ja. Der er så mange steder. Vi ser på en kæmpe bak. Præcis. Og så siger man Danmark flag som pandekage. Nej. Ja, det er fantastisk der, for alle årstider. Helt bestemt. Og når man går ud i naturen, så får man også sådan snakket lidt om noget andet. Det er i stedet for, at man lige går ind i hjemmet. 4 vægge. Ja, det er meget nemmere. Det er meget mere frit, sådan set. Ja, der er frit slag, frit ord. Mm. Det er næsten mere, man kan se inde i Folkepartiet. Sådan er det. Ja. Prøv at tage kameraet. Du kan så lige vise lige over skoven, hvordan det ser ud herude. Yes. Jo, vi sidder jo heroppe på bænken her, og så kigger ned ved den her udsigt jo. Den fejler sgu ingenting. Det må man sige. Men det er sådan set det, vi er ude og lave lige nu, ude og snakke og så videre. Og nu er vi videre hen naturen, så Ja. tak fordi I har set med. Godt. Og en god lørdag til alle. Ja, hej!